36 kampe, har vundet 12 samt 23 bokset to uafgjort, så masser af erfaring, men tallene fortæller også, at han bør være en opgave, Patrick Hallberg skulle kunne klare. Patrick går i ringen i aften med 5 professionelle kampe bag sig, alle vundet. Ja, det er første gang Patrick bokser 6 omgange. Så nu begynder den virkelig omstilling til at skal gå nogle flere omgange, og det er selvfølgelig det, der har taget lidt tid for Patrick at stille sig om til, men nu bliver han nødt til, når han skal gå nogle flere omgange. Vi har set en Patrick Hallberg i sine første kampe være kolossalt ivrig, har en tendens til at have haft, vi må se hvordan han kommer ud i aften, men har haft en tendens til at fyre krudtet af de første to omgange, første 6 minutter, og så få et mindre problem med at komme over, komme igennem muren og komme tilbage. Men det bliver jeg nødt til nu, fordi nu bliver der altså for flere omgange, og så er man nødt til at pace sig selv lidt bedre. Det er et ganske udmærket venstre jab, Patrick kører med. Og Stojanov åben, relativt nem at ramme, men også irriterende, påtrængende i endfight. Ja, det er en rutineret fyr. Og det er klart, der kommer rutinen til sin ret, når man kommer i endfight. Stojanov ved udmærket, han er inde med en ung, uerfaren sværvægter. Jeg ser det på hans den i rolige manerer, hele kropssproget fortæller veteranen. Der var glimt af en uppercut der på den indre linje for Patrick. Både detalje hjemme, men han skal altså holde Stojanov væk fra sig, Gert. Ja, Patrick skal køre lidt bedre med sin venstre jab. Og så ellers prøve at komme lidt bedre væk, når Stojanov han kommer med sin kontraindgreb. Det er bedre bevægelse overfor dem. I høj grad Patrick lidt for stiv, lidt for stationær, lidt for monoton i sin boksning. Både mærket højre, han fik hamret af på den indre linje. Ja, lige med det samme, at Stojanov han er uopmærksom, så skal han altså straffes. Og det havde Patrick hen til her i den situation. Det er et stykke fornuftigt arbejde i enkelte stød af gangen, Patrick afleverer. Men ja, okay.
okay. Glimt af det her. Der mangler sikker, der mangler stød, der bliver sat sammen. Ja, nu får Patrick helt rigtig en hensætning for ikke at, eller for at skubbe Steiner væk med albuen. En rimelig stille første omgang, Gert Bo, hvor vi kan se Patrick stadig mangler få skærpet nogle ting. Han slår godt et slag ad gangen her og der. Der er snærte en stram lige venstre. Der er et godt uppercut derinde i infight. Vi så det glimt der. Men han får slet ikke sat stødene sammen i de slagsager, det handler om. Det er også lidt svært. Støjner dækker så godt, når han er inde på halvdistancen. Han har en god parade, og her ser vi også, hvor godt han kommer ind og låse Patrick, men alligevel får Patrick hen til at få fyren højre hånd af. Pavillon Europa. Aftenens arena rummer 11.000 tilskuere, der er totalt udfoldt. Castillejo, folkehelten, arbejderdrengen, der har kæmpet sig til tops i denne barske verden, samler folket hver gang han går i ring. Der var en god E2-kombination af Patrick. Det er det, han skal gøre. Ind og stå de 1-2, så ellers holde sig på afstand igen og bruge sit chat. Det er det jab, han skal bruge til at arbejde alle de andre detaljer. Ud fra det er også det jab, han skal bruge til at holde Stojanov væk fra sig. Glimrende defensivt arbejde her fra Patrick, der fanger Stojanovs vildt flyvende stød i tætte parader. Men det er ikke præcis nok. Ja, det er vigtigt for Patrick også at variere sin boksning. Og så arbejde på kroppen af Stojanov. Arbejde til kroppen, men stadigvæk det er kun enkelte glimt. Og det er begyndt at irritere Patrick lidt. Han ikke kan få rytmen til at fungere ordentligt, det er i hvert fald ikke til nu. Tydeligt se, at han er frustreret og ærgerlig. Vil så gerne. Vil så gerne demonstreres sit ubestridelige talent. Ja, Patrick er lidt for jure en gang vel. Har lidt for travlt, men... Udmærket hug til kroppen. Og vi så også glimt af den lange lige venstre. Han i øvrigt er begyndt at tjuske med at glemme lidt for ofte. Det er for let for ringreven Stojanov med sin rutine at blokere eller undvige Patricks arbejde. Han må ikke blive stille og roligt til ringer Patrick for at overtage, når vi kommer lidt længere hen i kampen. Med sin fysiske tyngde skulle han kunne presse Stojanov, men må ikke være åben og direkte gå ind i den højre Stojanov afleverer for et øjeblik siden. Sådan snært af den rigtige detalje. Højre og venstre, det var godt slået.
Patrick, klar til tredje omgang. Endelig. Oj, og så bliver han omgående straffet, må acceptere et venstre sving til kæben. Sådan, Patrick, stramt, tæt. Præcist arbejde nu. Pludselig pæsligt bedre. Bruger den lange venstre godt nu. Er det med, at Patrick får den til at køre ordentligt 100%? Også for at holde støjerne beskæftiget. Se der, hvordan han slår den lige gennem støjerne parader. Og det er stil. Er det noget af den rigtige stil, den her? Ud på afstanden, benytte sin rækkevidde, slå den lange lige venstre i. Og helst ikke, som han alligevel nu, blive lokket til for meget indfart, hvor veteranen har alle fordele. Det er også fordi, han er mindre og har lidt kortere arme, så er det lidt nemmere at få fyrende hooks af på alle distancen. God op og kort Patrick. Lige underlig detalje. Det er sådan en situation, der skal han få fuldt op med venstre uge bagefter. Ja, det er jo typisk for kampen for Patrick, at det er de enkelte stød, der i sig selv er vældig elegante. Godslag i lever. Her kommer noget af det rigtige. 3, 4, 5 serier. Slag sat sammen i serier. Kombinationer. Men Patrick skal bruge sin vægtfordel, når han kommer ind på alle chancer. Og så vi støjer, når han skubber Patrick væk. Det må han ikke have lov til. Patrick skal skubbe mindre modstander væk. Det kræver også et præcist overblik. Det kræver væsentligt mere bevægelse. Der er igen, hver gang vi sidder og pointerer en detalje. Prøv at se igen. Flot op og godt her. Så viser Patrick, hvor godt slag til leveren. Hvor næsten desperat han vil være god. Nu gælder det om, når Patrick får fyret leverhugger igen. Hurtigst muligt. Der. Og en gang til, og så højeren til kæben. Og leverhuggerne, og der er den ned igen. Har taget pynten af støjerne op. Skal Patrick få sin første knockout-sejr? Han har øjeblikket nu. Og rigtig Patrick, det der nede den bider. Men tredje omgang er ved at være ud. Godt leverhugger igen, fuld op. Patrick, han er... Flot, flot klop til kæben. Sejren op bliver stoppet. Patrick Hallberg vinder sin første. Jeg tror omgangen er forbi. Jeg var lige ved at tro. Tredje omgang er forbi. Det virkede et sekund, som om kamplederen brød ind, men det var midt i Patricks slagserie. Jeg havde i den hissighed lige her overhovedet ikke hørt klokken ringe. Men prøv at se her. Det er flot arbejde af Patrick Hallberg. Og samtidig med, at han får placeret 3-4 hug dernede, ja, så får han også afleveret i flot variation. Gode hug til kæben. Jamen det, der er vigtigt nu, når man har virkelig modstander pres og lidt ramt, og så gælder det om at følge op og så ellers variere boksen. Hold modstanderen beskæftiget, hold med at slå til hovedet, ikke, så armen parader at komme op, og så ellers ned på kroppen. Men det var i hvert fald det, vi så i slutningen af tredje omgang, opskriften på at få en sejr før tid. Så nu gælder det for Patrick om at arbejde på kroppen igen. Fjerde omgang. Og Patrick kommer ud meget viljefast. Og får lige en henstilling her for at tage mindre kvæler tag på Stojanov. Der absolut ikke kan lide de dybe hug til kroppen. Det er der ingen, der kan i længden, Kurt. Ikke ondt. Nej. Det gør frygtelig ondt. Du er en ekspert på det fag, du har selv
delt så mange af dem ud, og du kender effekten helt præcist. Udmærket, Patrick. Men han skal ikke gå ind og slås med støren og bytte slag med ham. Det er der for stor risiko for, at man selv kan løbe ind i en øretæve. Men Patrick har både i fjerde omgang, der var stor for ham, og også i femte løftet tempoet. Og det er nøglen til, at han totalt har overtaget kampen. Det er den speed, han har lagt ind. Kommer hele tiden først. Flot arbejde derinde. Men sådan en højre oppe godt må aldrig komme alene. Den skal aldrig følges op af venstre hoved. Det Patrick skal gøre nu, det er, at han skal slå to lige slag, lige venstre og lige højre, og så skal han gå over og slå lige og hugge bagefter. Og ikke som han gør, bare slå leveren alene. Og så kom advarslen for at skubbe, bruge sin albue i indfejl, og det koster ham. I hvert fald en sikker omgang her. Ja, det kan så gå hen og blive en lige omgang, i stedet for at vinde omgangen, så bliver den lige. Men han har taget kampen i sine hænder nu, Patrick. Han dominerer. Får mere og mere fat i støjeren op, men, Gerbo, han må ikke rende ind i de der dumme udsigt. Det er unødvendigt. Slow motion serien. Du prøver at svinge armen. Femte omgang. Og Stojanov er stadig til stede, selvom han ser mere og mere mør ud. Ja, han er vant til at være enormt fri og har bokset med mange, og har bokset mange omgange før, så det er klart, det er... Det er rutinen, han har overlevet på i øjeblikket. Flot kombination, og igen udmærket. Patrick, der er glimt af det rigtige. Der er lang vej at gå endnu, men han arbejder på i træningslokalet. Lægger nye detaljer til, har udviklet, giver den uppercut til glimrende våben. Ja, den bruger han rigtig godt. Men han mangler lige at få øvrigt
flere kombinationer, hvor han får fire venstre ud af bagefter. Og enkelte gode detaljer karakteriserer Patricks arbejde i aften. Hiver vejret dybt i lungerne nu, men er nødt til at holde det tempo. Ja, nu gælder det om for Patrick at blive med at holde pres på. Støjernok, han er virkelig presset i øjeblikket. En omgang, hvor Patrick var mærket af kampen og begynder ligesom at slippe lidt af sit overtag. Patrick har fået en lille hævn i underet. Vi ser her i slow-sekvensen, ja, men ser også gode snævre stød, når de lykkes for ham. Godt glemt af en lang højre fra Patrick. Sjette omgang. Og det ser heller ikke ud til, at det i aften skal lykkes for Patrick at få den knockout-sejr. Han i den grad har heat efter gear. Nej, altså fjerde omgang havde Patrick god mulighed for at afgøre kampen. Men desværre så blev det på rammen. Jeg tror, det er... Og endnu en går ham op. Det er ikke for det, der sker i ringen. Det er en... Var det Castillejo, der kommer ind i halen? Castillejo, der kommer ind i halen, og han gør det absolut ikke diskret. Går tværs ned gennem sit publikum og får en hyldest, der er værdig for en folkehelt, for det er præcis, hvad han er hernede i øjeblikket. Spaniens første verdensmester de sidste 21 år. Jeg synes, Patrick er, har god træning. Konditionen fejler ikke noget. Støjerne satte sig i sidste her. Jeg er glad for at overleve disse 6 omgange. Så er der mulighed for en ny kamp. Så længe han står op, holder tiden ud, holder han liv i sin karriere. Men det er en hård levevej at gå derinde og være test for unge opadstræbende talenter. Ja, så må man slide i det hver eneste gang for... og holde gang i karrieren.
forstørre, når han er, han er træt. Træt, tjek. Tønd Patrick har glemt de sidste par år, jeg har været lidt på leveren. Havde en ganske flot markering af sig selv, sin personlighed i 4. og 5. runde. Og så havde han presset sig selv så hårdt, at det knep med luften. Patrick virker heller ikke 100% tilfreds. Det er klart, at man skal ligesom omstille sig til at skal vokse om flere runder, men jeg synes, det er en udmærket test for Patrick. Og lad os håbe, vi kan få Patrick herned til et interview. Det arbejder vi på i øjeblikket. Så lad os høre hans egen kommentar til, til kampen. Luk af med 6 professionelle kampe nu. Og 6 der er der selvfølgelig et langt stykke vej tilbage nu for at arbejde sig op på ranglisterne. Vi sidder og venter på at få dommerfælder samlet ind og få talt pointene sammen. Men der kan ikke være noget tvivl om, at Patrick har en sikker pointsejr i hus. Der vil sige, at Patrick har 6 kampe og 6 sejre. Men lad os se, hvad de tre sidedommer lige kommer frem til. Attention! Han har bjørt det. Det er bare vores abonnement.